Vi skal bevise, at den her sætning den gælder for alle vilkårlige trekanter, at man kan regne arealet ud ved den her sætning til alle trekanter. Og det vi normalt ved om en trekant, det er, at man ganger grundlinje gange en halv højde, og så får man arealet. Og det gør vi så her ved at sige, at A, som er vores grundlinje, gange halv højde, som er H til A. Og den har vi sat ned for, og så får vi 2 retvinklede trekanter. Det eneste, vi så mangler for at kunne regne arealet ud, det er højden. Og for at regne højden, så bruger vi hjælp fra denne sætning 2.1, som hedder sinus til A lige med AC, som er det samme som den modstående katete divideret med hypotenosen. Og så skal vi jo bare isolere sinus til C, og det gør vi så ved, at vi skal isolere højden, og det gør vi så ved at gange med B på begge sider. Nej, det kan jeg ikke det her. Og så indsætter vi den oprindelige formel, som hedder T lige med en halv højde gange A. Og når vi gør det, så står vi tilbage med, at arealet er en halv AB gange sinus til C.